Xbox i år på pas. Vi lægger ud med nogle basebox. Vi har den første til barrels herfra. Ind i hjørnet her. Sigtar her. Kaster med jump throw. Og bag på hegnet. Og lægger sig til hvile. Smoker barrels af. Så har vi til snipers nest. Den har vi herfra. Lidt i midten her. Sigter på nederste højre hjørne af den yderste mursten på plakaten her. Sådan der. Laver jump throw også. Det er til op i snipers nest. Så har vi til der her. Broen her. Den har vi herfra. Sigter op på toppen af lygtepælen her. Bare et almindeligt kast. Så har vi en til vandet her. Kan lægge en her. Så sætter vi os ind i hjørnet her. Lige her. Sigter her. Laver jump throw. Således. Så har vi smokes hertil, så skal vi bruge to. Hertil. Det gør vi henholdsvis herfra. Ved at tjekke på den her firkant mellem skorstenen og plakaten her, og lave et jump throw. Så skal vi gerne lægge her. Og den anden har vi herfra, i det hjørne her, hvor at vi sigter. Lige lidt over ledningen her på over kået. Laver et almindeligt kast. Vi har to nades her til barrels. Almindelige HE nades. Hertil. Det har vi herfra. Sigter her. Og løber fast. Springer den der. Og det samme kan vi gøre herfra. Så vi kan kaste to samtidig. Stiller jeg her ved det pap her. Sigter her. Lige underkanten af den her. Der. Og løber på. vi kan også smoke herfra selvfølgelig. Det gør vi bare ved at almindelig kast og sigt i underkanten af den her. Således. Så har vi et par A-smokes også. Vi har til trappen herfra. Løber ind sigter på den her sorte prik her. Følger den her linje op, indtil du rammer den her linje her. Det vil sige her. Laver et jump throw. Kommer til lige der. Så har vi en til bakken. Den har vi herfra. Jeg sigter på den her vindueskarm, der er her. Sigter lige krydset herop og laver et jump throw. Og så har vi en her til os. Det er også her på det hjørne her. Ser her. Croucher. Og sigter her. Så ja, der kan vi have en smoke her. Vi kan smoke her. Og vi kan smoke her. Det kan du gøre på de to hjørner. Det var det.